autosum i Excel. Vi har vores produktliste, hvor vi har vores produkter, og så har vi de stykker, vi har på lager, og det skal vi have lagt sammen hernede i alt-feltet. Det er der et par metoder til. Den første, det er, at vi kan markere alle felterne. Så kan vi trykke autosum. Så kommer den frem der. Den sletter vi lige igen. Så kan man også stå hernede i alt-feltet og lave et lige med tegn. Skrive sum. Lige dobbeltklikken på den her. Og så skal vi have markeret alle felterne, så har vi holder kontrol nede. Så markerer vi de felter, der skal regne sammen, og trykker enter. Så har vi også en tredje metode. Og det er, hvis vi markerer alle felterne, trykker alt lige med, så har den også regnet dem sammen.